Bella-kvarteret er jo et nyt bykvarter i København. Det, der måske gør det her kvarter unikt, det er jo, at nogle gange, så kommer der 20.000 læger fra hele verden og er i Bella-centeret i 3 dage. Og det syder og bobler, og andre dage sker der ikke noget som helst. Men de gæster, der kommer til Bella-centeret, de vil lige pludselig opleve at være en del af sådan et københavnerkvarter, hvor folk de bor og de arbejder, der er børn i gademiljøet, der er måske en lille blomsterbutik på hjørnet. Og det, der er tanken, det er, at man rundt om hele Bella-centeret ligger sådan en perlekæde af landskabsrum og byrum, som egentlig er den der overgang mellem, hvad der sker inde i Bella-centeret og det, der er i det nye kvarter og mellem boligerne og de nye kontorer. Så det bliver, altså det er virkelig sådan, at vi begrønner det, og der kommer en masse små pladser, som ligesom skal prøve også både at forskønne Bella-centeret, men også ligesom være det sted, hvor den der kinesiske leder til kongres går ud og møder nogle unger, der bor der, og som måske leger søndag eftermiddag, og så er der lige pludselig en interaktion, som er ret interessant. Så det der med at få det der københavnske hverdagsliv ind i et meget internationalt miljø, og et internationalt miljø ud i et boligkvarter, det er super interessant, og det er ikke set før på sådan en international plan. Når alt det er sagt, så skal man huske, at en af de store kvaliteter, vi synes, der ligger, det er nærheden til fælleden. Som er, sige, alt andet lige markant attraktiv for dem, der skal bo der. Det er sådan lidt en hemmelighed, har man indtryk af for københavnere, der ikke bor derude, ikke er derude, at selve kvarteret har den utrolig nærhed til en fantastisk natur.